Hej og velkommen til. I dag der spiller vi sammen med Billy, og det er simpelthen sidste dag i sæson 3. Sæson 3 står lige der. Ja, jeg har allerede glemt det. Sæson 4, det kommer nok på dagen, når I ser det her. Men jeg tænker, jeg vil lige optage noget alligevel. Sidste dag, jeg leger lidt med Shockwave Launcheren, leger lidt med Grapplon. Ja, de der Mythic våben generelt. Jeg fik ikke så meget brugt bøsten. Men dem kommer jeg til at savne lidt. Jeg kommer ikke til at savne, eller... Jo, jeg kommer til at savne Shockwave Launcheren meget, selv at bruge den, men jeg hader at spille mod den. Så ja. Og jeg ved også, der er mange sådan professionelle spillere, det er så langt fra overhovedet, men de bruger så Caddy generelt, fordi at det er for OP, men det er så mere i de der turneringer. Jeg har ikke noget mod at spille mod selve shotgunen. Jeg synes, Launcheren er lidt træls, der med Grapplon. Men ja. Der kommer nok noget nyt, som også er lige så irriterende. Nu må vi se. Jeg glæder mig. Det gør jeg i hvert fald. Men ja, sidste dag. Lad os bare komme i gang. Jeg tror bare, jeg tager det her. Fordi jeg gør lige noget, der sætter ud. Ja, altså jeg lavede min, og jeg har ikke brugt den siden. Uanset den, jeg har lavet ikke den. Ikke rigtig bruge min, tror jeg. Nej. Mest fordi jeg købte den der fine Skyrig lighter, der den vil jeg så hellere bruge. Den er lidt sejere. Nå, det er, ja, den kunne jeg godt lide. Prøv at stene. Jeg har købt nogle enkelte glider til 500. Altså jeg har købt to, tror jeg. Jeg købte sådan en astronaut-tingling. Og... Hvad har jeg mere købt? En eller anden dinosaur. Og så har jeg fået giftet Batman glideren. Ui. Ja. Sugar daddy sejleren der. Ja da. Ui. What, det er højt. Hvorfor fanden er det så højt, når man vil lave emotes? Ja, okay, det var bare... Okay, det var bare i lobbyen. Hvad laver du? Men jeg tænker, han havde løbt op og skudt på et eller andet tidspunkt. Nej. What? Jeg tror faktisk, du var det sidste skud, han nakker med. Jeg tror, han er noget på 20. Nej. Der tænker jeg, at jeg var en god teammate. Og så, ja, som ikke kunne tælle. Virkede det ud? Nej, det virkede ikke helt. Nok ud en. Er der en til? Ja. Har en crack. Og det er flere forskellige, ja. Han er droppet en, tror jeg. Der bliver. Ja, det tror jeg. Wait, what? Det er lige så gode teammates som mig. De prøver også at rest, selvom det er umuligt. Ja. Jeg fandt den normale lager. Never mind. Ja. Der var en herinde. Der er to herinde. Jeg synes nok, jeg hørte den lyd. Så der sad to inde i en høstak. Jeg synes nok, jeg hørte et eller andet. Jamen, jeg kan høre hende resten. Ja, nemlig. Jeg er ikke lige regnet med, at der sad to derinde, må jeg indrømme. Men... Nej. Den er gis, den er ikke taget. Oh, dead I'm Otters tonight. 75 lige her. Yeah. Holy shit. Bitches. Stop. Oh. Han er kridet død. Kridet død. Han er kridet død, simpelthen. Han er kridet død. Det er meget død. Jeg kan godt lide den her pickaxe, også om det er duelies. Det er sådan noget is, og så... Når man... Den ene er chokolade, og den anden er vanilje, så kan man sådan se, når man slår. Ja, jeg kan godt se det også. It's very cute. I'm godly mean. Den passer. Nu kan jeg lige bruge den til noget, for jeg havde ikke rigtig en skin, der passede før. Det er rigtigt. Ej, den passer lidt til din anden fisk. Altså, ja, men ikke helt, for hun var med underwater, hende her, hun lige miste. Ja, hun er den tiki. Tiki. Hun er Moana. Moana, ja. Jeg kom bare eller væk. Vajane, som hun blev ændret til, fordi Moana var et strippernavn. Nå. Har du kørt den historie? Nej, det... Når børn søgte på Moana, så kom der stripper frem i stedet for Moana. Nå. Hun havde tændt hendes navn til Vajane. Ah. Ja, okay. Hun er stadigvæk Moana, der næsten har fungeret alle steder, men... Filmene hedder... Hvis det var Ana på dansk, i hvert fald. Ja, okay. Jeg har også tænkt. Kom ud! Stakker selvfølgelig ikke, men er. Her kom de. Der kan ikke skyde. Nok den ene. Ja, hende der, hun blev stinket. Hun død. Very nice. Den 40. Eller 50. Ret nok den ene. Han har kids, crack. Så... Et HP. Hende du dræbte må have haft. Det kan godt være. Hun har flå hende her. Hun er død hende her. Hun er blå. Hun er død. Du kan ikke få den der shotgun der. Tak. Nå, har kit, siger du. Altså, jeg fik kit, hun havde ikke. Så må launch den ligge et eller andet sted. Ellers har jeg grabt den, hvis det går ikke. Nej, den ligger der. Du har grabt den. Skal vi launch? Nej. Jo, okay. Som sagt, folk elsker at ramme mig i hovedet. Alle? Nu er jeg måske lidt fucked her. Ryster mig. Ja, det ved jeg ikke, om det gør. For de ved, hvor jeg sidder hen, så jeg ved ikke, jo. Ja, det gør nok. Der er kits, hvis du lige skal have den med. Det er noget, jeg ikke. Nå, bare... Fuck. Jeg har ikke en shotgun.
Åh, jeg havde nok aldrig kan ramme det, man gerne vil have med. Den gør jeg sgu fat i den der guldshotgun i første omgang. Der brugte jeg sådan 7 forsøg i sådan en bunke på ramme den. Det kunne jeg ikke. Ærligt. Ja, der er mange professionelle spillere, der ønsker, at sniper bliver voldet i næste sæson. Det laver du en af dem. Ja, det er... Det var voldeligt, at de ramme headshot, for jeg, fuck, det gør alle bare på mig. Ja, det er... Ja. Jeg synes, det er voldsomt, at hunting rifles kan one-shot, når de ikke synes så hurtigt. Det er fair nok med de der bolts. Altså, ja, ja, de må godt one-shot i hovedet, men hunting, de er for gode til det. Ja. Lidt med kan jeg bruge først. Ja. Så popper jeg bare det. Ja. Og en ned under os. De kommer op. Han kommer kraftedeme op! Ødelagt. Ja. Okay. Jeg har selvfølgelig bygget en ramp, det har jeg glemt alt om. En på OP. Jeg har ikke så mange skids. Han på OP. Han løb ind i min flare. Ud og køre i den der frække en der. Ja, den røde en eller anden. Ja. Hvad har den meget... Lige fylde op. Lige fylde op. Du når den ikke, så det er jo. Jo, jo. Jo. Hey, ja. Det er min bil, det her. Ah, okay, jeg skal... Du kan rent ikke have min bil. Ah, den der. Og en anden. Og der, fuck. Ja, 31 havde han den ene, jeg ved ikke, hvad den anden havde. Han døde der, den ene. Den anden døde der, ja. Nice. Jeg tænker på, der er mål. Jeg håber, de løber og jagter hinanden med big eggs. Ja. Ej, ham han havde en stand. Nå, hvor for helvede. Åh, der er en lige der. Hvad fanden? Jeg chok, jeg fik. Jeg tænkte, det var dig. Nej. Hvor for helvede. Han nok. Der er ikke flere match. Edit. Eller gør det der. Skide godt. Hej. Det er bedre. Ja, begge to er klar match. Det var... Okay, altså... Der, ja, de er 200 begge to, der er de øjne. Ej, det var skoft. Ja. Den lagde, mand. Vil du høre noget overraskende? Ja, yeah, hvad er det for noget overraskende? Jeg har købt en Funko Pop. Åh, nej. Ikke igen. You addicted? Ja, collector, men det er også for at få addiction på en eller anden måde. Ja. Ah, nu er det så du kommer. Okay. Den røg langt tilbage. Hvor løber den? Han løb de af. Ja, hvor løb de af? Hvor løb de af? Det er sådan en god blanding af, hvor løb de af, hvor løb de ind. Jeg har en lame. Hvad blev der nu masse til mig, hva'? Det må du gerne. Jeg vil bare gerne have lidt jern. Det kan jeg give dig. Nu skal vi lige blive en blik. Tak, Jan, vi snakker om. Vi snakker om det sådan materiale her. Okay, godt. Så værsgo. Værsgo. Tak. Jeg er ikke sådan en pervers type, jo. Nej, jeg ved ikke. Er nogen, der er risky? Jeg er lidt, lidt bagved. I stille og roligt, inden du bliver sniped igen. For det ved vi godt, det gør. Ja, det... Men jeg har ikke sniped mere. Åh, det var en shock splash. Jamen, værsgo, venner. Altså, det er som der var blevet callet, at det nok ville ske. Hvem der bliver ramt i hovedet? Ja, og de her kiss. Ej, ej, ej. Jeg må lige rifte lige med. Yes. Ej, du har lidt med overpeak lige en gang imellem. Bare lige en lille smule. Ej, så er Stig sted med dig. Det har du ikke tid til at lade. Nej, det vil jeg godt. Later. Oppe. Ah, 91. Ja, jeg ved ikke lige, hvor jeg er. Okay, jeg er lidt forvirret. Jamen, det er fint. Jeg er fint shotgun, og der var endnu bedre der. Joik! Kant! Jamen, jeg tænker, at bare ligesom, hvis nu du bliver sniped igen, så har jeg shotgun med det. Mitch. Fik ham næsten der. Nice. Han er helt øverst. Nej, han er død. Nej, han er ikke meget. Eller okay, jeg rammer så 100 eller et eller andet med den her. Det var skoft! Jeg ved ikke helt, hvad jeg tog så rundt og lavede, men det virkede. Ja, du kunne kun snipe én gang i det. Ej, det er faktisk meget standard. Ja. Hvis jeg skal dø, så er det en sniper. Ja, det er. Der er for stor odds for det. Det virkede ikke. Nej. We arrived. Yes. Launcher, hvad man? Øj, det gør han i hvert fald ikke. Nå, okay. Han prøvede på at launche. Ting in. Øj, det var min der. Den havde jeg. Der stod mit navn på, faktisk. Hvad står der ovenpå den egentlig? Der står, er det billigt, som du tydeligvis står der, er det billigt, der står der? Okay. Ja, jeg kan ikke lide afghansk, eller fanden det er, der står ovenpå. Okay, så.
Nå, hvor gør min røde bil? Oh, den. Ja. Ja. Yeah. Smuk parkering. Ej, det er ikke. jo, det var de. Okay, jo. Nå, er du... What? Wow. Og der er nogle sniper ude nord også. Jo, jeg var sniped. Der tog jeg lige. Det var fra en zipline. Det var faktisk godt skud. Trader vi lige her. Ja, prøv at se fra. Godt, han ved ikke, hvad vi hedder. Ja. Så føster han bare. Er han noget launch? No. De andre kommer ud. Ja. Ja, det er... Løb ud bare væk, og så bare væk, og så løber du bare. Ja, det får jeg ikke lov til. Der var to vold mere. Jeg skulle også lige prøve at snipe til dag, tænker jeg. Yeah, bare ligesom du ikke følte dig ensom. Du var den eneste, yeah, så tænker jeg. Så. Det var så let. Hun er frem til 100. Hvorfor har hun så mange mats? 100 du. Nice. Bidip, der er en mini og et shock splash. Hun nåede lige at kaste den anden. Det er jo heldigt. Ja, det er sødt. Oj. Oj. Og den fløj også bare trunk. Ja, nu kan vi lige runde, for jeg skulle se, og så drejede hende. Nå, ja, det skal vi godt. Nok en. Der er skjold med. Der er masser af gode. Skål. Okay, ja. Men det er godt, du vil... det er godt, du har nogle gode sager derovre. Ja, det er dejligt. Så tager jeg bare lidt guldskarn her. 3 big seals og 2 sløbfisk. Okay. Fisk. Skal du have tyk big seal? Jo tak. Et tyk, rigtig thick big seal. Thick big seal. Hvor er han? Kan du høre ham gå? Kommer. Du vil søge ruin her. Nej. Jeg kommer. Er han derinde? Nej. Han var sådan på den og sådan på den anden side, synes jeg. Ja, jeg kan godt høre ham. Kan du? Ja. Sidder han fast inde i den her? Det tror jeg. Er han bugget? Hvis han sidder... Jeg tror, han sidder fast derinde. Sure. Okay. Altså... Ej, der er vi måske lidt dumme. Hvis man lige gør sådan her. Sådan her. Han sidder derinde bagved. Og jeg ved ikke, hvordan Billy spotter ham helt. Men okay, det jeg kunne ikke forstå, hvis kan man, er der, jeg tror ikke, der er en bug, man kan komme herind overhovedet. Så man kan ikke komme ind i replay. Ind i sådan, så jeg tror ikke, det ville være muligt overhovedet. Han sad simpelthen bare her. Ej, det er selvfølgelig... Det er lidt uheldigt, da. Nå, så fik vi opklaret det mysterie. Ej, han har ham ud igen. Jeg kan headshot dig. Hov, fuck game ham. En nok. Men hvad? Hvad lige var han lige? Okay, cool. Okay, hej. Okay. Jeg ramte ham hvid med en lille shotgun, så dør han ikke. Nå, altså alle mine... Så jeg kunne ikke høre mine skud. Jeg ved ikke, hvad fanden der skete. Nå. Men de havde delt healing. Jeg tror ikke, jeg er langt fra ramme den sidste der. Han er hvid! Save ham! Jamen, jeg får ikke nogen kiss, men jeg går bare low, synes jeg. Sorry. Ramme en for lidt skjold. Han tog 18 fall damage. 18 fall damage. Ramme den, han har ramt for 70. Han bruger chok splashes. Jeg har en sidste. Okay. Ja. Jeg tror faktisk, der var nogle flere. Ja, jeg tror ikke, der var flere. Ja. Jeg står FK. Det er da lidt uheldigt, synes jeg. Det er et dårligt tidspunkt, så FK på, det kan jeg godt se. Ja, lidt. Ui. Jeg kan lige fæske ud i den der. Det kan godt være, at jeg skulle have reloadet den. Det var lidt for langt. Spliffet var helt lort. Skulle ligne mig.
Nej, det er ikke godt, der det er. Alt under kontrol. Hold op, jeg forstår, at du bruger den der. Det gør jeg også, men det er sjovt. Der er ikke noget skjold. Ja, men altså, hvad er det sjovt, det er? Jeg har et dårligt mættet. Nå. Hvad kan vi tage på det? Se. Hvis du ikke har taget det skjold, havde du blød. Det er faktisk rigtigt. Det kan jeg da godt se nu. Mere skjold. Mere skjold. Mamma Matti. Og han ud i zonen. Det gør han. Ja. Det er jo en afs på ham. Ja, ja. Godt, tak. Tak. Det var så lidt. Ja, jeg er ked af, at jeg lige skulle rykke mig på min stol. Ej, det er uheldigt. Ja. Prøv en lille dans der. Det er ikke en toxic dans, så må man godt danse. Ja. Så holder vi op på den. Har du fået stress? Ja. Åh, det er meget forståeligt.